Sten antydede, at jeg er på vej i over noget nyt, og det er også rigtigt. Fra 1. august skal jeg være forstander på Børkop Højskole. Og derfor er det også skønt at få lov at dele sådan en rigtig højskole-tema med jer. Sænk farten, bare en lille smule. Det er jo det, højskolen kan. Man kan simpelthen få lov et halvt år at bruge tid på at finde ud af lige om, hvad man selv er og hvad Gud er. I de her højskole-reklamer, som vi måske ser på banegårdene rundt omkring, der står, at man skal tage på højskole for at finde ud af, hvad man er god til. Børn på højskole kan faktisk noget endnu mere. Man kan faktisk finde ud af noget, der ligger nedenunder, hvad man er god til. Man kan faktisk finde ud af, hvem man selv er. Og det er faktisk endnu mere grundlæggende, at finde ud af, hvad man er god til. Og det er måske også en forudsætning for gennem resten af sit liv at kunne praktisere det, man er god til. Jeg har taget nogle postkort med, og hvis I kender et ung menneske, som skal have en opfordring til at tage på højskole, så er der plads på holdet her i efteråret, der begynder 4. august. Så tusind tak for din hjælp med at sprede det. Så er jeg lidt spændt på, om jeg crasher dagsordenen. Fordi jeg blev inviteret til at sige om at sænke farten, bare en lille smule. Og jeg har det sådan lidt ligesom de der højskolereklamer med, at man skal tage på højskole for at finde ud af, hvad man er god til. At det er rigtigt, det er vigtigt. Det er også vigtigt at finde ud af at sænke farten, hvis man kører for stærkt. Men der er noget, der er endnu vigtigere. Der er noget, der ligger nedenunder. Der er noget, der er endnu mere grundlæggende. Og det er faktisk det, jeg vil fokusere mest på. Så nu må vi se, om I hiver hovedet af mig bagefter. Det håber jeg. Men det er jo vigtigt at finde ud af, om der er balance i ens liv. Om man kører for stærkt. Om man har brug for at tage noget mere pause fra alt det, der går hurtigt i ens liv. Jeg kom, da jeg hørte det her tema, til at tænke på en skotsk vækkelsesprædikant, der hedder Robert Murray Cheney. Og han var et busredskab til en fantastisk vækkelse, der var i England. Men han var også meget hård ved sig selv. Han rejste land og rige rundt og holdt store vækkelsesmøder for tusindvis af mennesker. Og sled bogstaveligt talt sig selv op. Han døde i en alder af 29. Og da han var så langt hen imod sin dødsdag, at han kunne se, hvad vejen det bar, så sagde han følgende: "Now I realize that God gave me a message, and he gave me a horse. And I realize that I killed the horse, so I cannot deliver the message." Gud gav mig et budskab, og han gav mig en hest. Og nu indser jeg, at jeg har stået hesten ihjel, så jeg ikke er i stand til at afløbe budskabet. Og det er jo en hård lektie at lære som vækkelsesprædikant. Men det er også et budskab til os alle sammen, hvad enten vi er vækkelsesprædikanter, eller vi har en anden primær opgave for Gud at varetage i vores familie, i vores hverdag blandt venner og kolleger, på et studie, eller hvad det er, vi gør, som er en del af vores tjeneste for Gud. Gud han har faktisk bedt os om at have en vis balance i vores liv. Det er ikke hans mening, at vi skal slide os op, og så opdage, at den opgave, vi har fået fra ham, den er vi i stand til at løse, fordi vi ikke har forvaltet vores liv godt nok. Men så er der også en anden ting, jeg kom til at tænke på, da jeg hørte det her budskab, den her overskrift, sænk farten, bare en lille smule. Og det var fordi, jeg var sammen med en gruppe ledere på et kursus, hvor vi havde som overskrift, hvordan blive en langtidsholdbar herrens tjener. Og rigtig fin overskrift, og vi havde en masse god undervisning om, hvordan vi finder den her gode balance i vores liv mellem at være aktiv og virke, og så samtidig også have hvile på den anden side. Men så var der en af deltagerne, der stillede et meget tankevækkende spørgsmål. Han sagde nemlig: "Kan man være langtidsholdbar, uden at være puttet på en konservesdåse eller i en vakuumpakke?" Jeg synes faktisk, hvor meget tankevækkende. Kan man være langtidsholdbar, uden at være konserveret eller vakuumpakke? Det er jo heller ikke meningen med os som mennesker. Vi bliver jo slidt. Og det er faktisk også Guds vilje med os, at vi skal bruge vores liv på at gøre det, som han lægger hen til os. Og det kan nogle gange være krævende. Og det kan også nogle gange
måske være noget, der gør, at vi bliver trætte. Men det må vi også gerne. Der er en balance, som er vigtig. Men nedenunder den balance, der er der noget andet, som er endnu vigtigere. Og når vi har svært ved at finde balancen mellem det at virke og det at hvile, så tror jeg faktisk, at det har meget at gøre med det motiv, med vores motivation for at gøre noget, med vores, man kan også kalde det vores drivkraft. Og det er faktisk den, jeg gerne vil fokusere på primært. Lad os vende os til Bibelen og til en lignelse, som Jesus har fortalt. Lignelsen om de betroede talenter. Det er altså ret meget en sandfarten og vild dig lignelse. Jeg beklager andre. Men engelsk og mindre er den, vi skal læse. Nu skal I høre. Jesus siger, det er som med en mand, der skulle rejse til udlandet og kalde sine tjenere til sig og betroede dem sin formue. En gav han 5 talenter, en anden 2, og en tredje 1, en hver efter hans evne. Så rejste han. Den, der har fået de 5 talenter, gik straks hen og handlede med dem og tjente 5 til. Ligeledes tjente han med de 2 talenter 2 til. Men den, der havde fået 1 talent, gik hen og gravede et hul i jorden og gemte sin herres penge. Lang tid efter kommer disse tjeneres herre tilbage og gør regnskab med dem. Den, der havde fået de 5 talenter, kom og lagde andre 5 på bordet og sagde, herre, du betroede mig 5 talenter. Se, jeg har tjent 5 talenter til. Hans herre sagde til ham, godt, du gode og tro tjener, du har været tro i det små, jeg vil betro dig meget. Gå ind til din herres glæde. Og så handlede de 2 talenter, kom og sagde, herre, du betroede mig 2 talenter. Se, jeg har tjent 2 talenter til. Hans herre sagde til ham, godt, du gode og tro tjener, du har været tro i det små, jeg vil betro dig meget. Gå ind til din herres glæde. Så kom også han, som havde fået den ene talent, og han sagde, herre, jeg kender dig som en hård mand, der høster, hvor du ikke har sået, og samler, hvor du ikke har spredt. Og af frygt for dig gik jeg hen og gemte din talent i jorden. Se, her har du værdi der. Men hans herre sagde til ham, du dårlige og dovne tjener, du vidste, at jeg høster, hvor jeg ikke har sået, og samler, hvor jeg ikke har spredt. Så burde du have betroet mine penge til vekselererne, så jeg havde fået mit igen med rente, når jeg kom tilbage. Så derfor talenten fra ham, og giv den til ham med de 10 talenter. For enhver, som har, så ham skal der gives, og han skal have overflod. Men den, der ikke har, for ham skal selv det tag, som han har, og kaste den uduelige tjener ud i mørket udenfor. Der skal der være råd og tændelse. Se, jeg vil ikke gå den her lignelse igennem, men jeg vil gerne bruge den som et udgangspunkt for at sige noget om det, der ligger nedenunder vores bestræbelse for at finde den gode balance i vores liv. Vores gode balance i forhold til det med fart, eller det med at virke og hvile, man kan sige det sådan. Den tredje tjener i den her lignelse. Han er et eksempel på en Guds tjener, som har en from undskyldning for ikke at behøve at adlyde. Det er ikke et godt eksempel for os, det er tydeligt. De 2 første tjenere, de er jo selvfølgelig de gode forbilleder for os. Og det vi skal være opmærksom på, det er, at de er eksempler på tjenere, som ikke bliver målt på deres succes, men på deres trofasthed. Vi har 2 tjenere, som bliver betroet efter evne, et antal talenter. Talent, det var en meget stor møntenhed, en meget stor sum penge. Den ene bliver betroet 5, den anden 2. Det vil sige mindre end halvdelen. Og de præsterer også meget forskelligt. Den første tjener 5 til, den anden tjener kun 2 til. Men det er ikke det, de bliver belønnet, eller det, de bliver bedømt på. De bliver ikke bedømt på deres succes, men de bliver bedømt på deres trofasthed. Gå
godt, du gode og tro tjener. Og de får endda at vide, at de har været tro i det små. 5 talenter, det var en helt svimlende sum penge. Og alligevel får vi her at vide, at det er kun det små, de har været tro i. Det er også godt at tænke over. I Guds rige, der ønskes evner forvaltet gennem trofast tjeneste. Det kunne godt være overskriften her. Nogle af os, der er herinde, har sikkert brug for at høre, at vi skal trykke på bremsen og sænke fart. Det kan også være, at der er nogen af os, der har brug for at høre, at vi skal adlyde Gud og forvalte vores talenter godt. Jeg kan ikke vide, hvad du har brug for at høre, men jeg kan fortælle dig noget om den motivation, den drivkraft, som må ligge nedenunder det, vi gør, også det, vi gør for Gud. Jeg har lyst til først at sige lidt om kristen kultur, og så vil jeg gerne sige lidt om tidsånden. For jeg tror faktisk, det er 2 ting, som vi slider lidt med, når vi skal finde ud af den her gode motivation, den gode drivkraft for det at tjene Gud. Og vi skal først have fat i Mads Skjern. Jeg håber, I kan have jeres matador. Og Mads Skjern, han er nemlig et rigtig godt eksempel på det, man kunne kalde protestantisk arbejdsetik. Ganske kort. En af de ting, vi har med i vores arv i den lutherske kirke, det er det Luther, han sagde om, at vi skal tjene Gud ved at trofast arbejde i kald og stand. Og det er som ikke så indviklet eller kringet kaldet, det er vores arbejde, eller vores frivillige tjeneste, eller vores studie. Og vores stand, det er alle de forskellige roller, vi har, vi står i som mennesker. Det kan være som forældre, det kan være som børn af vores egne forældre, det kan være som familiemedlemmer, det kan virkelig også være som kolleger, eller studiekammerater, eller naboer. Det kan også være en rolle, vi har i vores samfund, i hvert fald. Og det, som Luther, han pointerede og gjorde klar, det er, at når vi gør fyldes i de roller, og når vi virker i det kald, vi har, så tjener vi virkelig en Gud igennem det. Rigtig mange af os, vi tænker, at det der med at tjene Gud, det er noget, der foregår inde i kirken og det kristne fællesskab, og når vi aflægger et vidnesbyrd eller gør andre ting, der tjener til Guds riges fremme. Ja, det er det også. Men det er faktisk også alle de ting, vi bruger det meste af vores tid og vores liv på, nemlig kald og stand, vores roller i det helt almindelige menneskeliv, og vores arbejde og andre ting i det helt almindelige menneskeliv. Og der sagde Luther, vi skal simpelthen tjene Gud i kald og stand. Det er en rigtig vigtig pointe. Og det siger os noget, det sætter på en måde en ramme for vores liv som mennesker. Det begynder også at lære os noget om, hvad vores motiv og drivkraft til det at virke, det skal være. Det skal nemlig være det, som også drev de her 2 tjenere i lignelsen om de betroede talenter. At de gerne en dag ville kunne træde frem for deres herre og sige, du betroede mig det. Jeg har forvaltet det på den her måde, at det har givet det her udbytte. Tænk at kunne sige sådan til Gud en dag, og så høre, du gode og tro tjener, du har været tro i det små, jeg har sat dig over mig. Der er en fantastisk sang, som nu lyder jeg rigtig gammel, og hvad jeg også er, i den gamle udgave af Indre Missions Sangbog, den der hedder Hjemlandstoner. Og den er skrevet ingen ringere end Grundtvig. Den hedder Jævn og rundt og virksom liv på jord. Og den er ikke kommet med i vores fælles sangbog, sanger og salmer, og det er måske en fejl. Men måske er det også fordi, hvem vil leve et jævnt og rundt og virksom liv på jord? Det er der jo ikke meget sjov i. Vi skal jo være X-faktor. Nej. Det er faktisk noget af det, der kendetegner vores tid, at vi vil rigtig gerne være de bedste til det, vi gør. Gør det, du er bedst til. Og det, du er bedst til, det skal du helst være bedre end alle andre til. Ellers så skal du gøre noget andet. Det er sådan en tidstypisk ting. Men grunden til, at han sagde nej, at jævn og mund og virksom liv på jord, som det, jeg ville arme kongens bytte. Og hvad er det, der kendetegner det liv, som Grundtvig han digter om i den her sang? Jo, det er et liv, hvor man har øjnene vendt mod det himmelske. Og se, det er det, som de her 2 første tjenere, vi hører om, de havde. De 2 første tjenere i den her lignelse om de 2 talenter.
de arbejdede med de talenter, de havde fået på troen, og de gjorde det med Gud for øje. Det var virkelig en Gud, de tjente. Det var ham, som de gjorde det her for. Det er derfor, vi skal have fat i Mads Skjern fra Matador. For han er jo et eksempel på sådan et menneske, der vidste, at vi har en herre, som vi skal stå til regnskab for. Sådan var det, da han kom til Korsbæk. Og han gik i gang med at slide med at bygge den her manufakturhandel op. Og det gik godt for ham. Og undervejs, så glemte han Gud. Og i stedet for at gøre alle de her ting i trofasthed over for den herre i det himmelske, som han havde, så begyndte han at gøre det alt sammen for sig selv. Det vil sige, al den her tanke om at tjene Gud i kald og stand, og være flittig, og gøre fyldes, og udfylde de roller, man har fået, alt det der, det holdt han fast i. Men han slap relationen til den Gud, han havde i himlen, og pludselig så begyndte han at gøre alle de her ting for sig selv. Det tror jeg faktisk er historien om vores folk på mange måder, og det kan også være det historien om nogle af os, at vi har den her bevidsthed om, at det er godt at arbejde hårdt og slide i det, og kæmpe for, at livet og tilværelsen bliver bedre både for os selv og andre. Men hvis vi mister den her bevidsthed om, at det er Gud, som vi står overfor, så mister vi også en rigtig vigtig del af det, der er motivationen og drivkraften, og som faktisk gør, at vi kan finde vores balance. Jo, hvad sker der, hvis vi ikke længere står til regnskab over for Gud? Det vil sige noget mere om senere, men der sker grundlæggende det, at vi aldrig har gjort nok. Vi har aldrig gjort nok. Her i den her sang, der står grundlæggende på den her fantastiske måde. Han ønsker det her liv, hvor han kan få lov til at leve i relationen til Gud og tjene ham i det her med djævn og rundt og virke sin liv på jorden. Men det kan også være, at han bliver træt. Han siger sådan, at når min sjæl bliver sin pønsel træt, sin grublen træt, den hviler sig ved fader vor at bede. Den, som har Gud som sin herre, ligesom de to første tjenere af den her lignelse havde det, har også et sted at gå hen, når man bliver træt. Så kan vi gå til Gud. Så kan vi sige, vores far, du som er i himlen, hellig blive dit navn, komme dit rige, ske din vilje. Men hvis jeg mister min herre i det høje, hvis jeg mister min far i det himmelske, så er det pludselig min egen vilje, mit eget rige og mit eget navn, det kommer an på. Og så mister jeg muligheden for at have gjort nok, og så mister jeg muligheden for at have balance. I virkeligheden er det den her ansvarlighed over for Gud, der giver balancen i mit liv. Og på den måde, så kan man faktisk godt begynde et rigtigt og godt sted at tænke. Det er vigtigt at være aktiv og være virksom med sit liv. Men hvis man mister Guds relation, så bliver det den der slags aktivitet, kristen aktivisme, i stedet for et jævnt og muntert og balanceret virksomt liv på jorden. De første to tjenere i den her lignelse, jeg synes deres måde at henvende sig til deres herre på, den siger noget fantastisk om deres relation til deres himmelske far. De sagde sådan her, da de efter et liv kom og skulle aflægge regnskab. Herre, du betroede mig to talenter. Se, jeg har tjent to talenter til. Ja. Ikke noget med, ja, måske kunne jeg også have gjort det lidt bedre. Måske kunne jeg også have tjent fire, og ham der tjent fem, men jeg har kun to, jeg beklager meget. Nej. En glæde over at få lov til at virke for Gud, og hele tiden den her bevidsthed om, hvem det er, jeg skal aflægge regnskab for, når den tid kommer. Det var lidt om den kristne kultur. Men se, helt galt går det, når vi så møder tidsånden. For hvad er det, tidsånden siger? Ja, i vores del af verden, og det er den, jeg kender bedst, for det er den, jeg har helt inde under huden, den vestlige kultur. Den er netop kendetegnet ved, at Gud er blevet borte. Og det betyder virkelig ikke, at Gud er forsvundet. Der er stadigvæk noget, der er Gud. Det er bare blevet noget andet. For mange er det blevet mig selv. Jeg er blevet min egen Gud. Jeg er blevet altings målestok. I virkeligheden så tror jeg meget, at vores kultur stadigvæk hviler på den her protestantiske arbejdsetik, som vi kender fra Mads Skjern. Den har vi holdt ved. Det er stadigvæk
er stadigvæk det gode at være et menneske, som kan producere og være aktiv, og som kan gøre en forskel og andre ting, det er stadigvæk med. Men vi har pillet Gud ud af lignelsen, og nu slider vi os ihjel for os selv og for vores egen skyld. Der er rigtig mange sociologer og filosofer, som har opholdt sig ved den ved det træk i vores kultur. En af dem hedder Hartmut Rosa. Han er en tysk sociolog, og han har sådan et begreb for vores kultur. Han siger, at vi lever i en accelererende kultur. I en accelererende kultur, der er der nogle mantraer, og det er dem, vi møder igen og igen, når I lytter til radioavisen, eller når I slår op i en avis, eller når I hører politikere udtale sig om næste års finanslov og vores lands fremtid. Så er der nogle mantraer. Et af dem er, vi skal have vækst. Det er aldrig noget, man stiller spørgsmålstegn ved, om samfundet skal opleve vækst. Nej. Hvis der er krise, så skal vi vækste os ud af krisen. Og hvis vi personligt er ved at gå i stå, så må vi vokse, så vi kan komme fremad igen. Den her vækst, den skal delvis ske ved, at vi effektiviserer, altså at vi kommer til at kunne producere mere, også rent materielt. Og den skal ske ved, at vi forbedrer vores konkurrenceevne, det vil sige, at vi skal også sammenligne os med de andre, ikke mindst kineserne. De er jo slemmere, de er hurtige. Men vi skal være hurtigere og bedre. Vi skal kunne producere noget, der har større værdi end dem. Og eftersom vores levestandard er højere end deres, og det skal det jo blive ved med at være, så skal vi ikke bare producere mere end dem, vi skal også producere så mange gange mere end dem, som vores levestandard skal være større, ikke? Og højere. Vi skal være produktive. Der skal ske en produktivitetsacceleration. Derfor skal vi udvikle nye teknologier, som kan gøre, at en hjemmeplejer kan klare 5 gange så meget, og at en, der arbejder i en privat virksomhed, kan producere noget, der har større og større værdi. Derfor finder vi på nye teknologier, som kan hjælpe os med det. I virkeligheden kan man jo sige, at hvis man opfandt e-mail, og vi kan skrive brevene dobbelt så hurtigt, så behøver vi ikke at arbejde helt så meget, så kan teknologien hjælpe os til at få et bedre liv. Men nej, så skal vi bare skrive dobbelt så mange breve, og sende dem afsted med e-mail i stedet for en almindelig post. Eller vi skal kompetenceudvikle. Det er hele tiden kompetenceudvikling. Vi skal ikke stille os tilfreds med det, vi har, og med det, vi kan. Nej, for så sakker vi agter ud i konkurrencen. Og hvis ikke du kompetenceudvikler, så mister du dit arbejde i morgen eller i overmorgen, fordi så kan du ikke levere det, som arbejdsmarkedet og den offentlige sektor måske har brug for. Hele tiden skal vi accelerere vores økonomi, så vi kan opleve vækst. Men det er ikke kun på det økonomiske område, det er også på det sociale. Vi skal også opleve social acceleration. Vi skal opleve, livet er jo en kamp om at få den bedste uddannelse, få den bedste karriere, få den bedste partner, få den mest vellykkede familie, få de bedste ferier, så man kan lægge billeder op på Facebook og alle andre, for vi så i ens vellykkede liv. Og lige snart de andre har været ved Gardasøen, så skal man over Atlanten til USA, og når de andre har været i USA, så skal man til Tibet og bestige verdens højeste bjerg over. Det hele skal bare accelereres, ikke? Så vi hele tiden er mere succesfulde end de andre. Det er den kultur, vi lever i. Og den kultur går rigtig meget i hånd med selviscenesættelsen, som virkelig måske dybest set springer ud af et tab af selv mere end af en iscenesættelse af selv. Det, som de her sociologer, blandt andet her med Harald Rosa, siger, det er, den her accelererende kultur, den gør os syge. Den gør os simpelthen syge. Og de siger faktisk også, at den springer ud af en situation, hvor vi som samfund og som fællesskab har mistet Gud, har mistet den større autoritet i vores liv. Hvordan gør den os syge? Det gør den først og fremmest ved at gøre os stressede og ved at gøre os deprimerede. Nu har jeg arbejdet med studerende gennem en del år og har samlet noget statistik på stress blandt studerende. Og det er simpelthen skræmmende læsning, jeg kan godt fortælle jer. Og det er i hvert fald noget, der er blevet accelereret det seneste år. Der har jeg nogle tal fra videregående studerende på humanistiske og sundhedsvidenskabelige studier.
Det er altså virkelig en folkesygdom, vi har talt med her. Og hvis det her, det er noget, som bider sig fast, så betyder det, at vi har en ungdomsgeneration, som bevæger sig ind i et arbejdsliv, hvor de vil være sygemeldte frygtelig meget af deres arbejdstid. Hvad er konsekvenserne af den her kultur? Ja, det er jo noget, der slår ind på vores identitet, vores motivation for at være den, vi er, vores drivkraft for at gøre. Alt det, som ligger nedenunder den her balance, vi skal finde i vores liv. Du er, hvad du gør. Du er, som du ser ud. Du er, hvad du opnår. Det er det menneskesyn, der ligger nedenunder. Og det er det, der medfører den her stress og depression. Og se, i et samfund, hvor man har mistet Gud, der er der kun én, der står til regnskab for, det er mig selv. Og så er det hele jo min egen skyld, og ingen andres skyld, og jeg er ingen steder at gå hen med den skyld. Og ikke nok med det, men i en accelererende kultur, der er der ikke nogen varig anerkendelse. For det, som jeg opnår i dag, det har jo ikke nødvendigvis nogen værdi i morgen, for i morgen, der skal jeg overgå det, jeg opnår i dag. Ellers så har jeg tabt det. Så er der nogle andre, der kommer over her. I sådan et samfund, i sådan en kultur, der er der ingen tilgivelse, for der er ikke nogen at stå til regnskab for. Jeg har kun mig selv. Det var ret deprimerende kulturbeskrivelse, var det ikke det? Det var faktisk lidt trist. Det er godt, vi kunne blive i kampen. Det er godt, man kan tage på bibelhøjskole, ikke? For vi har en masse at sige til det her. Selvom vi måske har mistet Gud i horisonten, så betyder det ikke, at Gud er væk. Selvom samfundet er gudløst, så betyder det ikke, at Gud er gået løs. Men han er der jo stadigvæk. Men hvor er det vigtigt, at vi opdager, hvilken plads han skal have i vores liv. Det første, den kristne tro har at sige til vores kultur, og måske også til vores kristne aktivisme, det er, at der er kun én Gud, og det er ikke dig. Og hvor er det en befrielse, ikke? Der er én Gud, det er der. Der er kun én Gud, og det er ikke dig. Gud findes, og det er en befrielse. For det betyder, at der er én, som vi står til ansvar overfor. Der er en, der en dag kommer og siger, hvordan er det gået med det, som jeg har betroet dig? Ham står vi til ansvar overfor. Og det kan godt ske, at det er gået godt. Det kan også ske, at det er gået mindre godt, men det Gud har betroet os. Men ved I hvad? Hvis det er gået mindre godt, eller det er gået... Hvad end det er gået godt, eller det er gået mindre godt, så har vi alle sammen brug for at træde frem for den Gud og kunne finde tilgivelse. Og det kan vi, fordi han er en anden end mig selv. Der er én Gud, og det betyder faktisk, at jeg også kan finde tilgivelse hos ham. Det betyder også, at der er en, der har sat en grænse. Jeg er i mærke til, at de her tjenere i lignelsen, de bliver betroet talenter efter evne. Hvis ikke man har Gud, hvis ikke man har den her absolute autoritet i sit liv, så er der ingen grænser for, hvad jeg kan pålægge mig selv. Men Gud, han betror os efter evne, er faktisk en rigtig vigtig pointe i den her lignelse. Det betyder, at Gud forventer ikke, at der er ud over alle grænser. Vi har faktisk lov til, som Grundtvig digtede om det i den her sang, at blive trætte og hvile os ved at bede fadervor. Har I tænkt på, hvor fantastisk livgivende og velgørende det er, at vi i den kristne tradition har plads til bøn? Plads til at holde helligdag. Prøv at tænke, Gud han siger til dig, tag en dag fri. Ja Gud, jeg tager en dag fri til efteråret, når lige den her arbejdspukke den er afviklet, og jeg har klaret de andre ting ude i haven, som også skal være på plads. Jeg siger, Gud, tag fri på søndag. Søndag, det kan jeg ikke nå, jeg har en masse ting, jeg skal nå inden på søndag. Men tag fri på søndag alligevel, så kan du fortsætte igen på mandag. Og så tag fri næste søndag. Skal jeg holde fri hver søndag? Ja, det er faktisk. Og skulle du blive træt undervejs, så hvil dig ved at bede. Det er faktisk også en del af det, som jeg synes, du skal. Jeg har faktisk sagt til dig, at du skal også bede. Det at stå til ansvar over for Gud, det betyder faktisk, at jeg har fået en autoritet i ens liv, som også sætter en grænse for, hvad jeg skal og hvad der forventes af mig,
jeg har fået betroet efter evne. Det betyder også, når jeg bliver træt, skal ikke bare bide det i mig, og så fortsætte. Nej, så er det faktisk kroppens signaler. Hvem har skabt min krop? Det har Gud. Så er det kroppens og Guds signaler, og så har jeg brug for at vige mig. Okay. Det, at der er en Gud, som har skabt dig, sådan som du er, med de evner, du har, og betroet dig, og forvalte dem, de talenter efter evne, som du nu har fået, det betyder faktisk også, at du skal ikke være den bedste. Du skal ikke nødvendigvis være den mest succesfulde. Du skal ikke være den smukkeste. Du skal ikke være den mest populære. Du skal være trofast. Det er faktisk det, Gud forventer dig. Han siger ikke til de her to tjenere, der kommer og har forvaltet de fem og de to talenter. Hvor var det godt, at I fordoblede det her. Og det var ekstra godt af dig, der fik fem, at du fordoblede det, fordi nu har jeg fået dobbelt så meget udbytte. Og han sagde, godt, du gode og tro tjener. Og han sagde præcis det samme til de to, både til ham, der havde tjent fem, og til ham, der havde tjent to. Og problemet med ham, der fik et ene talent, det var ikke, at han kun fik en talent, og han kun havde evne til det. Problemet det var, at han ikke var trofast med det, han havde fået. Hvis han var kommet, og han afleverede en talent, som bare havde trukket renter hos vekselererne, og tro mig, man får ikke meget hos vekselererne i vores dag, så havde det været godt. Og så havde han været trofast, og det er det, det handler om. En af de ting, som lignelsen også lærer os, det er at se vores liv i enhedens perspektiv. Det, som sker i den accelererende kultur, hvor Gud er borte, og hvor jeg hele tiden skal føre mig selv frem, det er, at det her liv, det bliver alt, hvad der er. Og alt det, jeg skal nå som menneske, det skal jeg nå i det her liv. Og der er faktisk en del af den febrilitet, hedder det, febrilskhed, som kendetegner det moderne menneske, som kommer af, at enhedsdimensionen den former. Hvor er der mange ferier, jeg så skal nå, mens jeg stadig kan? Hvor er der mange jobskift, jeg skal nå, mens jeg stadig kan? Hvor er der mange partnere, jeg lige skal nå, mens jeg stadig kan? Så man siger det. Nej. Lignelsen her, den fortæller os, at når man i det her liv har været tro i det små, så skal man få lov til at opleve noget endnu større. Nogle gange så kan man godt fornemme, eller kan man næsten fornemme, hvis der er nogen, der har været på den samme arbejdsplads i lang tid, så skal man sådan lidt undskylde det. Som om man er gået stå, som om det er et nederlag. Som om, at man bliver nødt til at prøve flere ting her i livet. Eller hvis man skal på telttur i Sverige med børnene på cykel, så skal man også lidt undskylde, at man ikke tager afsted langt væk på en eller anden fantastisk eksotisk rejse. Som om, at det skal man da nå, mens man kan. Enhedsdimensionen dimensionen i den kristne tro, den lærer os noget andet. Den lærer os, at det her liv, det er simpelthen ikke det eneste, vi har at gøre med. Det her livs betydning, det bliver relativt, når man ser det lys af evigheden. Familie, hvor vigtig den er. Karriere, formue, succes. Der er ikke nogen af de ting, der er ultimative i enhedsdimensionen. Nej, vi skal være trofaste. Vi skal tjene, og vi skal gøre det efter evne. Tidsånden siger, kun den bedste er god nok. Gudsånden siger, tilgivelsen har genindsat dig i din relation til Gud, er noget for du lov til at tjene ham. Tilgivelsen har genindsat dig i din relation til Gud, er noget for du lov til at tjene ham. Det forventes faktisk ikke engang, at du konkurrerer med ham. Du skal ikke være den bedste. Jeg har tænkt på et billede, som jeg gerne vil give jer med, og som måske kan illustrere noget af det,
jeg også gerne vil sige om det her med, handler det om at trykke lidt på speederen, eller handler det om at trykke lidt på bremsen i forhold til at finde balancen i det? Nej, der er noget nedenunder, som er vigtigere. Og det er fordi, det er vigtigt for os at have vores identitet, vores forståelse af os selv som mennesker det rigtige sted. Vores identitet skal ikke være i, hvad vi gør, men i, hvem vi er. Det er faktisk noget af det, den her lignelse lærer os. Vi har to tjenere. De gjorde jo mange ting. Men det var ikke det, der var deres identitet. Det var ikke deres identitet, at jeg er ham, der har tjent 5 talenter til. Jeg er ham, der har tjent 2 talenter til. Nej, deres identitet, det var med glæde at kunne komme frem for deres herre og aflægge regnskab for ham. Vi påvirkes rigtig meget af den accelererende kultur. Vi påvirkes måske også af det med, at Gud bliver tænkt ud af så mange ting i vores samfund og i vores menneskelige relationer. Og så bliver noget andet til Gud. Så bliver succes til Gud. Så bliver pengene til Gud. Det materielle. Så bliver vores familie til Gud. Men der er noget andet, der må være vores identitet. Og det kan vi få, når vi kender Gud som vores herre og vores frelser. Så kan min identitet blive, at jeg er barn. Jeg er barn af Gud. Det er en værre identitet. Det handler om hvem jeg er, og ikke om, hvad jeg gør. Det handler om, hvem jeg er, før jeg overhovedet gør noget som helst. Og det, jeg synes, illustrerer så fint, at det her billede af et glas med 2 forskellige væsker. Den tunge væske, den bundfældes, og den lette væske, den samler sig foroven. Vores identitet, den vil på en eller anden måde være fyldt af både det, jeg er og det, jeg gør. Men der kan være mere eller mindre af det ene og det andet. Og når vores liv, det sådan tager sig nogle skulderture, så bliver det rystet lidt sammen, ikke? Sådan i hverdagens trumme, i hverdagens aktivitet, så kan jeg nogle gange tænke om mig selv, at jeg er det, jeg gør. Så har jeg brug for lige at finde den der ro, og få min værre identitet i Jesus til at bundfælde sig. Det er faktisk meget grunden til, at vi har brug for at trække os lidt tilbage hver dag, bede en bøn, læse lidt i Guds ord. Det er det, der er grunden til, at vi har brug for at holde en dag fri, for at fokusere på det kristne fællesskab og evangeliet. Det er simpelthen for, at vores sjæls glas, det kan finde ro, og min værre identitet, den kan bundfælde sig. Og så tror jeg faktisk, at det er sådan, at i løbet af livet, der kan vi øve os på det her. Og vi kan hælde mere værre identitet på vores glas. Ja. Og hvis det får lov til at bundfælde sig, så forskubber det efterhånden noget af den her gøre-identitet, som så let får lov at tage over. Hvis vi lever udelukket i en accelererende kultur og glemmer alt det her om Gud, så er det som at tappe værre-identiteten ud af glasset og kun have gøre-identiteten tilbage. Og det, der er så godt med alle de her kristne praksiser, det er ikke noget, vi gør, fordi vi gør en god kristen. Det er noget, vi gør for at få vores identitet i Kristus, for at finde ud af, hvem vi er i ham, og for at få hjælp til at hvile i hans nåde og hans barmhjertighed. Så den tredje tjener i vores lignelse om de betroede talenter. Han er kendetegnet ved, at han kigger meget indad og fokuserer på sig selv og sin egen frygt. Er frygt for dig, de kan hen og grave din talent ned i jorden. Er frygt for dig. Han kigger ind, og han kigger på sig selv, og derfor bliver han frygtsom. Men den første og den anden tjener, de kigger udad. De kigger på andre. De kigger på at handle og på at investere. Det siges ofte, du bliver nødt til at elske dig selv, for at du kan elske andre. Det kan der være noget om. Men evangeliet har en dybere og vigtigere pointe. Evangeliet siger, du bliver nødt til at vide dig elsket af Gud, for at du kan elske andre. Du bliver nødt til at vide dig elsket af Gud, for at du kan elske andre. Og det er faktisk hemmeligheden i værre identiteten. Det er faktisk det, det handler om, når det gælder, hvilken drivkraft og hvilken motivation, der skal bære vores liv i virke, i aktivitet, vores tjeneste for Gud, vores investering af de talenter,
han har givet os. Jeg må vide mig elsket af Gud. Jeg må have væreidentiteten fyldt op. Og når jeg har det, så er jeg faktisk fri til at tjene min næste, til at elske min næste. Og til at fokusere på ham, i stedet for at fokusere på mig selv. Det er det, kristentroen giver mig. Kristentroen giver mig fred med Gud og befriet fra frygt, sætte sig fri til at tjene. Lad os blive sammen. Gud og far i himlen. Tak fordi, at du har givet os Jesus, og i ham, lad os få lov til at hvile hos dig, som dine børn. Men tak også fordi, du er din nåde, har givet os talenter, som vi skal forvalte for dig. Hjælp os til at se, hvordan vi finder den gode balance i vores liv. Og hjælp os til at finde det ved først og fremmest at være forankret i dig. Troen på dig og tilgivelsen for dig. Og bevidstheden om, at vi en dag skal have en regnskab for dig. Amen.